Tja, der er ikke så meget sne, som man kan se, og man kan høre, at der er virkelig meget vind på, og man kan også se, at der er virkelig meget regn. Så jeg tror, det er Bodil Spore Karl, som er ved at komme tilbage, eller som er ved at komme, men i hvert fald. Lige nu så er det, at vi leder efter noget sodavand. Vi er nu ikke at købe den her i forgårs eller i går. Så lige nu så er vi efter sodavand, og der er, selvfølgelig er der ikke håb om, hvorfor skulle der være åbent nogle steder overhovedet. 7-Eleven havde også lukket, det gør sgu mening. Det er 24. Hvorfor fanden skulle man have åbent til... Hvad er klokken? Jeg ved ikke, hvad klokken er. Den er cirka... Jo, den er 18:35. Så hvem skulle overhovedet have nogen form for sodavand? Eller bare åben generelt? Hvem skulle have åben generelt? Så vi prøvede på at tage ind til en af gæsternes hjem, og så få en fat i noget god gamle dags Nicoline. Ja, god gamle Nicoline. Dem skal man tage. Dem skal man rigtig drikke af. De er rigtig gode. Men ellers så... Okay, tag straks og træk, baby! Let's do this! Min hørste eller hørste! Nej! Nej! Okay. Nu gør jeg det. Nu får jeg en spær i det mindste. Nu får jeg en spær. Er du sikker? Jo! Gangste! Jeg gider ikke mere. Okay. Nej, gør det. Sådan! Nu vil jeg ikke argumentere. Lad os se, hvordan vi når det. Ja, ikke så ringe endda. Okay, nu gør vi det. Så fik jeg det mindste en spærre. Yay! Hvad så? Ah, damn it.